Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det er længe siden, jeg bare sidder og lavet sådan en snakvideo. Så det tænker jeg, at vi skal i dag. Så derfor vil jeg lave et julegavehaul. Vi har fået vores julegave lidt sent på grund af corona. Har strukket det lidt. Og nogle forskellige ting. Men jeg viser jer mit julegavehaul. Og vi starter nu. 3, 2, 1. Først det jeg har fået er den her blå drikkedunk. Jeg ved ikke overhovedet hvor den er fra, men jeg... Redigeringslække her. Jeg vil bare sige, jeg mente altså, jeg ikke vidste hvad mærke det fra, men jeg ved den er fra Kop & Kande. Så det var bare det jeg mente. Så ja, videre i videoen. Jeg ved den er købt i Kop & Kande. Den er meget praktisk, og det er en 5 liters flaske. Så det andet er, at jeg har fået en eyeliner, men den skal byttes til en eyeliner for Kevin Lee, fordi at jeg fik to af dem her, så ja. Yeah. Har jeg fået året, der gik 2021. Jeg fik også året, der gik 2022 sidste år, og jeg synes, det var pisse sjovt. Så selvfølgelig skal jeg også lige have 21-versionen. Og det, jeg kan ikke huske, hvad nummer det er, men faktisk har jeg fået en... et kort, hvor jeg skal til Simon Talbot. Komisk show, jeg ved ikke helt, hvad det hedder, men jeg skal hen og se Simon Talbot i februar, så det glæder jeg mig sindssygt meget til. Jeg kan ikke huske nummeret, men jeg har fået to stafelier. Og det er mega hammerende fedt, fordi hvis I kender mig ret, så ved jeg, at jeg maler en del. Så derfor er det altid lige rart med nogle nye, så jeg kan gå i gang med nogle flere malerier. Jeg har snart ikke været have plads til det mere, så må jeg begynde at give folk det gave og sådan noget. Næste gave har jeg fået den her. Jeg har faktisk ikke ønsket mig det, men det ser pisse sjovt ud. Det er sådan en, hvor du har sådan en stykke papir, og så kan du sidde og skrabe, og så bliver det sådan regnbueagtigt før. Så det bliver mega fedt, det glæder mig til at prøve. Jeg kan ikke huske, hvad fanden ting det er, men jeg har fået nogle joggingbukser i grå fra German Jog, tror jeg det hedder. Jeg kan ikke helt huske det, men I kan fornemme mange her. Jeg har ønsket mig nogle joggingbukser, fordi jeg elsker joggingbukser. Så det er mega lækkert. Jeg har også fået en hoodie, som matcher til. Det er mega fedt, og det er et mega rart sæt. Så det er jo bare positivt og luksus. Tag den her sweater, jeg selv har på. Sådan en oversized sweater med ballonærmer. Den er mega dejlig, mega blød, og jeg er totalt glad for, at jeg har fået den. Så det er også totalt fedt. Jeg siger meget totalt burnout. Men den er jeg også super glad for. Jeg har den faktisk på, og det er den her ring. Jeg har faktisk byttet den til den her i stedet for den jeg fik, for den jeg fik var for stor størrelse, og så er det ikke lige den jeg havde ønsket mig, så jeg ville hellere have den her i stedet for. Den er også mega flot, så jeg ved ikke hvor meget jeg kan fornemme det, men jeg har fået gule sokker, og de er mega fede, og de er virkelig dejlige. Det er sådan nogle lækre lange sokker, så de kan bruges her til vinter, og de er the perfect sokker. Jeg føler altid, at jeg får sukker, men jeg ønsker mig altid sukker, fordi jeg bruger dem op hele tiden. Har jeg ikke lige på mig, fordi jeg sidder til opladningen lige nu. Men jeg har fået nogle hvad fuck er det nu, de hedder? AirPods. Hvide AirPods. Uklart lige, hvad de hedder, men jeg har fået hvide AirPods. De sidder til opladningen lige nu, men jeg har fået dem i hvide, men I kan også lige se det over skærmen. Så det er totalt fedt, at jeg har fået dem. Dem har jeg ønsket mig i flere år. Jeg fik nogle til min fødselsdag, men det var ikke rigtige AirPods. Det var sådan nogle falske nogle, så nu har jeg fået de rigtige, og dem er jeg mega glad for. Så det er den, jeg har fået af den her kæmpe daytaske. Den ser meget stor, men det er den faktisk ikke. Den er lige som den skal være, og den har jeg ønsket mig også i flere år, og har endelig fået den. Så det er... Okay, det her det er et par dage senere. Jeg fik ikke lige filmet
alt den dag, jeg fik filmet hele min haul video med mine julegaver. Det fik jeg ikke filmet alt ved, og jeg fik heller ikke filmet. Altså, jeg fik heller ikke filmet alle de ting, som jeg lige havde fået. Så det vil jeg gøre i dag. Jeg har fået nejlak. Jeg ved ikke, hvor meget man kan se det lys, jeg sidder i. Jeg sidder nemlig i mit LED-lys lige nu. Det håber jeg er okay, og I stadig kan se mig og se det. Jeg prøver, men man kan se det sådan cirka her. Og det kommer også over skærmen, så I kan se det lidt bedre i os real life. Men jeg har fået nejlak, og dem er også totalt glad, for jeg har også noget af manden på lige nu, så det er mega fedt. Dagen havde jeg også fået LED-lys på mit værelse. Jeg sidder, føler, at jeg sidder i sådan et kæmpe univers af farvet lys hele tiden, og det er totalt fedt. Og det har jeg virkelig ventet på lang tid, og jeg har virkelig set frem til det, og jeg har glædet mig totalt meget. Så har jeg også fået nogle penge, og for de penge, der har jeg brugt dem på lidt forskelligt. Og hvis I gerne vil vide det, så like den her video, hvis I gerne vil se. Jeg har ikke lige footerne på mig, men jeg kan lige sætte et billede ind af dem her. Så kan I se dem. Ja. Men dem er jeg også totalt glad for, så det er mega. Den næste ting er de her Nike Pro shorts i sådan lidt, hvad skal man sige? Mærket her. Sådan lidt længere og ikke sådan nogle, der sidder helt stramt ind til benene. Og det er mega fedt. Og det glæder jeg mig. Altså, jeg tror, at de virkelig blev brugt, siden jeg har fået dem. Fedt. Og så vil jeg også lige sige tak, fordi I sendte med på den her video. Husk at like og subscribe og trykke klokken, hvis I gerne vil se mere af mig. Og det var alt for det. Hej.